Så prøver vi igen. Nu sidder kablet det hele i. Og så er det tid til at prøve at tænde og se, om vi kan spille et spil. Så er det spændende. Og se, om det alt er gået vel. Og det burde det da gerne være. Vi tager lige strøm. Jeg har ikke den der lille smarte boks på lige nu, så jeg er nødt til at sidde og skifte stik. Grunden til, at jeg ikke har det, det er fordi, at den understøtter ikke min fulde opløsning. Så jeg kan ikke se alt på skærmen, når jeg har den til, og det er virkelig irriterende. Så jeg kan ikke vælge min fulde opløsning, fordi at min mellemkommer tror, at jeg kun har et 1600x1200 display. Anyway, det lyder da meget godt indtil videre. Og drevet forstår, hvordan den skal køre ud. Det er en godt tegn. Har vi Xbox 360, det vil se, den er ikke konfigureret til den type display her. Hvad skal vi prøve som det første spil, den skal prøve? Nå nej, så skal vi nok lige sætte den harddisk i op. Ej, fuck det, det er lige meget. Vi prøver med... Brutal Legend. Og som I kan se... Shupsi! Så ja, vi skal lige have synki. Synk. Hvad fanden er det, den ligger henne? Vi prøver lige igen med flash. Nogle gange kan der ske fejl, jeg ved ikke lige. Vi prøver lige at kigge lidt igennem.